Navneord. Substantiver. Navneord er et ord, der bruges om levende væsener, ting og begreber. For eksempel levende væsener, en dreng, et barn eller en hund. Ting, en flaske, et bord eller et vindue. Begreber, kærlighed, humør, et år. Man kender navneordene på, at man kan sætte en eller et foran ordet, og ved, at man som regel kan sætte ordet i flertal. For eksempel en pige, flere piger, en hund, flere hunde, en flaske, flere flasker. Et år, flere år, en kærlighed. Kærlighed kan ikke sættes i flertal.